Jeg sætter lige en maskinvask over, så laver jeg det. Og jeg skal lige tjekke Facebook, fordi der var en rigtig interessant opdatering lige for nylig. Jeg skal lige se, om der er nogen, der har svaret. Ej, jeg må også hellere lige lægge sengetøj på, inden jeg ordner det, jeg skal ordne. Vi kender det alle sammen. Overspringshandlinger. Det er de handlinger, vi undskylder os med, når der er noget, vi ikke får gjort. Og jeg tror, det er sådan noget almen menneskeligt, at vi alle sammen laver overspringshandlinger. Når du skal ud over det her med overspringshandlinger, så skal vi lige afklare, om det, du skal i gang med og skulle have lavet, er noget, du har en deadline på, eller om det ikke er. Hvis det ikke er noget, du har en deadline på, så vil jeg foreslå dig at tage dig selv alvorligt. Det vil sige, at hvis du mærker, at din energi og dit humør simpelthen ikke er til at få ordnet det, du skal ordne, så lad være. Og jeg kan voldsomt godt foreslå dig, at du så i stedet for gør noget, der er rigtig godt for dig. Fordi som regel, når vi laver overspringshandlinger, så er det fordi, vi har brugt for meget energi på noget, der ikke tjener os. Det vil sige, at hvis du mærker, hvis du har en opgave, du skal aflevere, eller du skal have ordnet et eller andet i hjemmet, eller sådan noget, jamen, så gør noget godt for dig selv i stedet for. Bestil en gang massage. Tag et langt, varmt bad, hvor du vasker dig langsomt. Gå en rigtig god lang tur ned ved vandet i rask tempo og træk vejret dybt. Gør noget, der er rigtig godt for dig selv. Det har en meget bedre effekt, end at gå af dårlig samvittighed over ikke at få lavet det, du egentlig skulle lave. Giv dig selv lov til at holde fri, og nyd at holde fri. Det andet, det skal du nok få lavet, når energien er kommet op. Men du er nødt til at fylde din egen honningkrukke, før du kan dele ud af indholdet. Så er der den anden situation. Hvis du skal have lavet noget, som rent faktisk har en deadline, det skal laves inden på onsdag, så vil jeg anbefale dig, at du sætter det i kalenderen. Fordi du ved, hvis du skal møde på arbejde kl. 8, ja, så gør du det. Ikke? Måske 5 minutter over 8, men du møder cirka kl. 8. Du får det gjort, fordi det ligesom ligger i vores kultur, at man passer sådan en aftale som det at møde på arbejde. Det gør de fleste i hvert fald. Det trick kan du benytte dig af. Den kulturelle indlæring kan du benytte dig af, når du skal have ordnet noget. For eksempel som selvstændig, hvis der er en opgave, du skal have løst som selvstændig. Det kan også være, at du sidder og skriver eksamensprojekt, eller du har et eller andet, du skal have ordnet. Sæt det i kalenderen, men gør det i små bidder. Sig for eksempel, jeg arbejder fra klokken 9 til klokken 10. Når klokken er 10, så skal jeg stoppe med at arbejde, så skal jeg stoppe med at lave det, jeg er i gang med, og så skal jeg gøre noget, der er godt for mig. For eksempel gå en god lang tur, eller lave en lækker grøntsagssmoothie. Når klokken så er 11, så går jeg i gang med at arbejde igen. Og så tager jeg en time, hvor jeg arbejder, og så holder jeg fri igen og spiser frokost, går en tur og ringer til min skat, hvad det nu må være, et eller andet, der er rart. Sådan så din opgave ligesom bliver brudt ned i små bidder. Vores hjerne har det nemlig nogle gange meget svært ved at kapere større opgaver, og det vil sige, hvis jeg siger til mig selv, hvis min energiniveau er lavt, og jeg siger til mig selv, jeg arbejder hele dagen i morgen, så bliver det næsten uoverskueligt allerede på forhånd. Det kan din hjerne simpelthen ikke kapere. Så i stedet for at få dårlig samvittighed, så må du anerkende, at sådan er det, og så give den fri, eller give den nogle mindre bidder og spise kagen i, sådan så den kan overskue det. God arbejdslyst.